velkommen til Lørdagssporten. Lige om lidt, der kan jeg love, at vi skal snakke meget mere om busdramatikken på dagens turetappe. Vi begynder lige på de hjemlige fodboldbaner. For i dag, der var det dag 2 for FC København efter salget af angriberen Andreas Cornelius til Cardiff. Klubbens andre angriber fik muligheden for at vise sig frem i sæsonens første træningskamp. FCK har sagt farvel til en stor spiller. Der mangler en på 2 meter lige nu, kigge rundt i truppen. Derfor var der i dag angriber-audition på Peter Bangs vej. Til topscore-titlen var der oplagte kandidater, men det var helt nye løver, der gjorde sig bedst bemærket. Så skulle det være meget godt mål. Jeg ser målmanden er lidt langt ud af målet, så jeg tænker, jeg skal lige lægge den over en lang hjørne. Så ja, det var helt sikkert lyspunkter på min dag. Sidste sommer solgte FCK-klubbens daværende topscorer Darmen Døje, og derfor er det ikke en uvandt situation for klubben. Det var samme snak sidste år, hvor Døje smuttede, og så kom der en ny, så man ikke vi klares igen. Altså, man kan sige, det var helt samme position og samme spørgsmål, vi fik sidste år, hvad der nu skulle ske, så lad os nu se, om vi ikke klarer den igen. Cesar Santin ligner lige nu et første valg i FCK-angrebet, og brasilianerne er klar til opgaven. I know my responsibility here. I know I can score goals and I can help the team. Og hvis de etablerede stjerner fejler, så kan det være, at FCK allerede har en ny Cornelius klar i kulissen. Jeg håber da også helt sikkert, at jeg kan lave den samme som Cornelius. Det er ikke været til tøjse. Ja, træningskampen mod Lyngby, den endte 1-1.